folk de ser mig som en actionmand, det tror jeg nok er noget af det mest forkerte, man overhovedet kan sige. Mange tror, jeg er adrenalin-junkie, men jeg har højdeskræk. Jeg er sikkerhedsnarkoman. Hvis man ser mine ture, så har jeg alt med. Jeg har bare været udsat for meget i mit liv, og så kan man mere. Og jeg har det her motto, der hedder én ny ting ad gangen. Så hvis man i hele sit liv er blevet eksponeret for mere og mere og mere, og ting, man ikke har ønsket også igennem min uddannelse, jamen så kan man mere og mere og mere. Men jeg søger aldrig det ekstreme, og det kan lyde helt sindssygt, når man ser, hvad jeg laver, og hvad jeg svømmer over af floder eller padler ned af fos. Det er selvfølgelig første gang, jeg gør nogle af tingene, men jeg har en lang træning bagved, så jeg er ikke actionmand. Om der er et karaktertræk, som er kendetegnet for mig, er jo altid svært at sige, men når jeg hører andre, så er det faktisk én ting, der går igen, og det er, når jeg møder folk, om de kommer til tiden. Jeg kan ikke lade være med at lige stå og vurdere, okay, er de på vej, og kommer de til tiden? Og så derfra, så vil jeg faktisk sige, at der er jeg åben for alt, og så vurderer jeg folk. Og der er ingen tvivl om, at der er jeg måske i den hårde skole, at når jeg så begynder at vurdere folk, hvis så folk skuffer mig, så er de væk. Fordi ja, de skal ikke leve op til store standarder. Det er bare, hvis folk lover et eller andet, så er det det. Så det er komme til tiden, og om de så skuffer. Jeg hedder Erik B. Jørgensen. Jeg er 44 år. Jeg er eventyr, hvis man skal sætte en betegnelse på mig i dag, med en lang række sidespor. Som eventyr, der er jeg jo både forfatter og foredragsholder. Jeg skriver blogs og formidler hele mit eventyr på den måde. Og så har jeg en baggrund i militæret, hvor jeg er tidligere SEAL-mand og tidligere jægersoldat. Da jeg rendte rundt og legede som barn, så var det mere eventyr. Det var ikke eventyr, men rendte rundt og legede kobold og indian og alt. Efterhånden så blev det jo hurtigt til, at min far han fortalte mig, at hvis jeg nogensinde skulle blive en rigtig mand, så havde jeg troppet op i Livgarden. Og igennem alle årene, der har han hængt sammen med dem, han var i Livgarden med. Så der har været soldaterkammerater, der kom med deres koner og børn. Så hele min opvækst har vi været sammen med dem. Og så kommer billederne frem, så allerede tidlig i min alder begyndte jeg at få den der drengedrøm om, at jeg skulle være soldat. Men det var ikke sådan en, det er lige nøjagtigt det. Men den lå der ligesom hele tiden, og jeg tror, det er en drengeting. Men den hang ved og blev mere og mere sikker på, at det var den vej, jeg gerne ville i starten i hvert fald. Min barndom har selvfølgelig påvirket den måde, jeg er i dag. Men det er jo altid svært at sige, hvad den har gjort 100%. Men når man nu kigger tilbage, så bliver man jo hurtigt dejligt bagklog. Og jeg kan jo se, at en opvækst på en gård, hvor man har det frie liv, det har påvirket mig. Altså jeg har kunnet rende rundt i skoven og lege og klatre op på halmloftet og hygge mig og have fantasi der. Og det tror jeg, at det er der, det eventyrlige kommer fra. Det, jeg har lyst til at være ude i naturen. Men det, jeg også har lært, det er jo den hårde skole i, at man skal arbejde. Altså, ikke at jeg skulle arbejde, men hvis jeg skulle have lommepenge, så var det ud at arbejde. Når der er højtider og forskellige ting, jamen, så kører man halmballer indtil man er færdig. Man samler sten indtil man er færdig. Og så kan man se på det, og man er ikke færdig, før alle er færdige. Jeg er lykkedes med at blive jægersoldat, tror jeg ikke er nogen medfødt evne på nogen som helst måde. Altså det er jo mere en opvækst, og så er det selvfølgelig også et portion held, at man kommer hjem. Men når jeg nu kigger på alle de kolleger, jeg har haft igennem årene i jægerkorpset, eller SEAL for den sags skyld, så er der jo alligevel nogle karaktertræk. Og det, jeg oplevede ved jægerkorpset, det var, at der var rigtig mange folk, som var barn af selvstændige, eller barn af forældre, hvor man var netop blevet sat til at arbejde. Det er jo ikke noget medfødt. Det kræver overvis af træning. Og alle har leget soldat som barn, og i en tidlig alder besluttet, at man vil være jægersoldat. Eller prøve på det i hvert fald. Og så har man trænet og trænet og trænet, fordi det er den lange træning, der er vigtigt. Det er det, man har været ude at lave. Ufattelig mange dumme træninger, hvor man er blevet småskadet, og man har lært nogle erfaringer. Man har været derude, hvor man ikke har været før flere gange i det, man er blevet stærkere. Og så har kroppen haft tid til at blive stærk i muskler og senehæftning og alt sådan noget andet. Så jeg tror ikke på noget medfødt. Men selvfølgelig skal man have en krop, der kan holde til alle de strabasser der. Og så det vigtige, det er jo, at man har viljen til at træne i mange år, og så holde på, når det gælder. Om jeg har igennem mine år i specialstyrken har fået en yndlingsdisciplin, det har man ikke, fordi det kommer an på, hvad en yndlingsdisciplin er, fordi ting gør jo ondt, når man træner. Men det, jeg ved, jeg er god til, det er at fortsætte lang tid med tunge ting. Og det er ikke sjovt. Jeg ved, jeg er god
til at gå med en rygsæk, eller man går med en stor kævle, eller man havde en såret, så man gik med to rygsæk og sådan noget der. Der er jeg stærk, og jeg går hurtigt på Mars. Så der har jeg været stærk, men det gør stadigvæk ondt. Og så er jeg jo, jeg er ikke nogen god løber, jeg har altid skulle anstrenge mig for at løbe. Og så er der selvfølgelig koldt vand og sådan noget der, man skal træne i. Det er jo ikke sjovt. Og jeg tror ikke, der er nogen jægersoldater, der kan lide koldt vand efterfølgende. Fordi man har været så meget koldt vand, fordi man har koldt vandstræning, hvor man skal ligge og lære om, hvordan kroppen slukker og sådan noget, og man gør det mange gange. Så jeg kan gå i koldt vand, men jeg nyder ikke koldt vand. Og jeg nyder nødvendigvis heller ikke at skubbe mig selv i sænk. Men det gør jeg jo stadigvæk på mine ekspeditioner. Alaska på tværs, så går jeg langt med en rygsæk. Men jeg har jo lært lige, hvor grænsen er. Og det er jo heller ikke altid, jeg nyder det, men jeg ved, ved at gøre det, så får jeg en kæmpe belønning. Ved at gøre det i jægerkorpset, jamen så kunne jeg være jægersoldat. Ved at gøre det på ekspeditioner, så kommer jeg derud, hvor næsten ingen har været. Og når jeg bliver ved, når det er surt, jamen så er det, jeg kommer ud på den anden side og får nogle fantastiske natur- eller dyreoplevelser. Så jeg har bare lært, at det, jeg er god til, det kan betale sig. Grunden til, at jeg overhovedet er blevet eventyr, det er jo en lang rejse og en lang gang overvejelser, kan man sige. Det er jo ikke sådan, at jeg fra den ene dag til den anden tænker, at nu vil jeg skifte fuldstændig spor og blive eventyr. Når jeg kigger tilbage, så er det jo nemmere at se, hvorfor man bliver det. Jamen, så kan jeg jo se, at jeg havde det eventyrlige liv som barn på gården, hvor jeg opvoksede sammen med min far. Så naturen har været i mit liv, uden jeg har kunnet sætte ord på det. Og da jeg så kom til Slædepatruljen Sirius, og fik lov til at køre hundeslæde op i den her fantastiske ødemark, og ud i de store isfjorde, og hvor det gamle polarfar har været. Jamen, der var det første gang, jeg ligesom kunne mærke, hvad min passion var. Og det var at være derude og opleve naturen. Og også få lov til at opleve naturen over lang tid. Det vil sige, at man får årstiderne med. Man får lov til at opleve ting mere end én gang. Der er noget smukt i, når man oplever et eller andet fantastisk fænomen som bisol for eksempel, hvor iskrystaller gør, at der er flere sol på himlen. Jamen, hvis man ser det én gang, så er det fedt, men når man så ser det anden gang, tredje gang, fjerde gang, jamen, så bider det sig endnu mere fast, og man møder dyrene ude i deres rette element. Og der kunne jeg ligesom mærke min passion. Og da jeg så havde været i jægerkorpset i mange år, og også var glad for det, så kunne jeg stadigvæk mærke, at lysten til at være ude i naturen var det også. Og som jægersoldat er man en masse ude i naturen, men det er altid med fokus på opgaven. Det er altid med fokus på et eller andet mål, og man er våd, og man er træt, og man ligger med tøj på i soveposen. Man tager hverken tøj eller støvler af, for man skal altid være klar til at flytte sig eller rykke på et eller andet. Så på et eller andet tidspunkt så tænkte jeg bare, nej, jeg har nogle færdigheder, og jeg savner det der med naturen. Så da jeg stoppede i jægerkorpset for at komme hjem og overtage en gård i et stykke tid, så var det, jeg stod væk fra militæret og kiggede tilbage. Det var nem vej at blive i militæret, men jeg kunne egentlig også prøve at leve min passion. Og så derfra tænkte jeg ikke over det. Så tænkte jeg bare fra den ene dag til den anden, nu er jeg eventyr. Så i 2008, der sagde jeg, at jeg var eventyr, og så har jeg egentlig levet af det lige siden. Mit motto, som er, eventyr starter i din baghave, jamen det er jo noget, der er kommet frem over år. Og det var noget, der kom sådan stille og roligt, og så begyndte jeg at sige det, og så stod det i en anden formulering på et postkort og sådan noget. Og så lige pludselig, så blev det mere og mere noget, jeg sagde, og så blev det mit motto. Og man kan godt have en tendens til at sige, om 2 år, så kommer jeg ud, og så får jeg verdens fedeste job, eller jeg kommer på eventyr langt ud i verden. Men hvis man ikke nyder rejsen derhen til, så den dag, man står ved det der store mål, jamen så er man enten slidt ned, eller har ikke prøvet det, og det ikke er noget for en. Så jeg mener, man skal starte eventyren i sit hverdag. Man skal prøve at lave noget, man kan lide. Man skal, hvis man gerne vil ud i naturen, selvom man har et arbejde, jamen så tage nogle små ture og finde eventyret i hverdagen. Og så også have de store eventyr. For ved at have eventyret i sin baghave og i hverdagen, jamen så finder man ud af, om det er noget for en. Man får også færdigheder, som man kan bygge op til det store eventyr, man skal ud på. Og som jeg siger, det gælder både rejser, som jeg gør, eller i jobsituationer. Fordi livet er for kort til at sige, at livet bliver bedre om 3 år, nu skal jeg bare overleve igennem det. Så derfor er det så vigtigt for mig, at eventyr starter i en baghave. Jeg har en passion for at drage ud i områder, hvor der ikke er ret mange mennesker. Jeg kan godt lide det øde, fordi så er det som om, at så kommer du også ud og oplever endnu vildere natur. Men du oplever også dyr, der ikke er vant til mennesker. Og pludselig, jamen, så kan du stå rigtig tæt på et dyr, fordi at de ikke er vant til mennesker. Og mange de er sådan, altså når du står og møder dyrene rigtig tæt på, eller jeg har lige siddet i Nordøstgrønland og håndfodret en ulv med hånden, jamen er jeg ikke bange? Nej, jeg har stor respekt for dyr, og jeg tror hverken, jeg er dyrevæsker, eller har et dødsønske, eller noget som helst. Men når man rykker helt langt væk, hvor dyrene ikke er vant til mennesker, så mange af de her store rovdyr her,
de vil aldrig angribe noget, som de ikke ved, hvad er. Fordi chancen med et møde med en menneske, som er forholdsvis stort, kan jo også skade dem. Så det er ikke et naturligt fødegrundlag. Så mange af dem er bare nysgerrige. Og det har gjort, selvfølgelig med den rigtige respekt, at jeg har været tæt på grizzlybjørn, isbjørn, ulve, rener, elge, alt muligt andet. Og det giver mig en stor tilfredsstillelse at være derude og opleve det. Så det er det, der driver mig. Dengang jeg fik barn, så var det jo også sådan, at jeg skulle finde min farrolle. Og grunden til, at jeg tager min barn, altså min datter Karen, med på en masse outdoor-ture og de her store ekspeditioner, der hedder 45 dage i vildmarken, det er jo egentlig groft sagt, fordi jeg skal finde min farrolle. Og jeg ved godt, at det kan lyde forkert at sige, men jeg havde ikke et stort behov eller ønske om at skulle være far. Jeg er ikke en, som er glad for børn på den måde. Jeg kan nemt sidde med nogle børn, men da jeg selv fik min datter, der kunne jeg bare se, at når jeg sad og holdt hende, det var da meget hyggeligt, men når vi så sad og legede, der sad jeg altid og tænkte, jeg kunne også lave noget andet. Og sådan. Altså, jeg følte ikke, der var et nærvær, og hvis jeg skulle trøste min datter, så kiggede hun på mig, som om jeg var idiot, og så råbte hun jo bare mor. Og så opdagede jeg, så snart jeg tog hende med ud på min hjemmebane, så faldt jeg til ro. Fordi så var jeg på tur, og der kunne jeg sidde og lege, og der synes jeg, det var hyggeligt. Og der så jeg, at vi fik et stærkere og stærkere bånd. Og så var det, at jeg havde læst en masse fantastiske bøger. John Andersen har skrevet om, hvordan han rejste med sin søn, da han var 2. Og Hjalte Tind og Nina Rasmussen har også rejst som par på motorcykel med deres børn, og det har jeg også læst om. Jeg kan huske, at der stod, at det var super nemt. Det var noget af det bedste, de havde gjort. Så der tænkte jeg, okay, jeg kan se, at jeg får nærværet på de små ture. Nu vil jeg tage Karen med på en lang tur. Kun mig og hende, ikke nogen mor, ikke nogen andre, for at se, om vi ikke kunne få et større nærvær. Og grunden til, da hun så var 3,5, at det lige nøjagtigt blev 45 dage, det var der mange grunde til. Jeg vidste ikke nøjagtigt, det skulle være 45 dage. Jeg vidste, det skulle være lang tid. Jeg ville over 3 uger, fordi det er sommerferie. Altså det er der, hvor alt er nyt, og det er sjovt, når man er der. Så kan man tage ud 30 dage, når jeg er på ekspeditioner. Når jeg nærmer mig de her over 3 uger, nærmer mig de 30 dage, så oplever jeg, at det bliver sådan den nye hverdag. Ikke negativt set, men man bliver mere og mere et med naturen, og det er det, man laver. Den følelse vil jeg gerne give min datter. Og da jeg begyndte at nævne 60 dage, så var der rimelig modstand fra moren og omgangskreds og alt muligt andet. Og så 45 dage, det lyder også godt. Og så var det, at jeg tænkte, nu drager jeg ud, og så prøver vi det. Så pakkede vi 45 dages mad, tog Karens hund med os. Og det var også første gang, jeg havde min datter mere end 24 timer alene. Så der var ingen grund til at træne før jo. Så der drog vi ud, og hvad skete der så? Jamen der skete jo lige nøjagtigt det, som de andre havde skrevet om os. Vi havde tid, vi havde nærvær, vi havde udfordringer selvfølgelig med vandfald, og jeg skulle opstrømme, så jeg skulle bære ting. Og det er det, en ekspedition er, det er det ukendte. Vi mødte dyr i alle verdens afskygninger, men vi fik en fælles historie. Vi fik en fælles referenceramme og har noget at være far og datter omkring. Og det har også gjort, at jeg har gentaget de der ekspeditioner 2 andre gange. Da hun var 6,5 i Nordsverige, 45 dage der, og da hun var 9,5, rejste vi rundt i Danmark for at møde alle dyrene. Og det var der noget fantastisk i, at kunne vise sin datter odder i Danmark, og ulv, og grævling, og bæver, og alt hvad vi nu så af kronhjorte, og så også dem inde i indhegning. Vi så både el og bisserne hjemme, og sådan, og det er jo fantastisk. Men jeg siger ikke til andre, rejs 45 dage ude i vildmarken. Nej, prøv at kigge indad. Jeg tog min datter med ud på mit arbejdsplads. Det vil sige, det eneste nye ting, når jeg drog ud, det var at tage min datter med. Så jeg vil råde alle til at gøre det, men inden for den ramme. Og jeg kan huske, da min far, selvom han var landmand, så kørte han noget lastbil. Bare det med at være med i lastbilen. Altså, så alle kan gøre det inden for deres ramme. Og det er det, jeg egentlig vil prøve at sige med det også. Find den der kvalitetstid, for det har gjort i dag, at jeg er super glad for at have min datter. Jeg er stadigvæk ikke glad for ret mange andres børn. Men jeg har min datter, og vi har fået noget sammen. Der er mange, der sådan siger, hvordan reagerer hun på at skulle væk fra sin mor og være derude så lang tid? Og hun glædede sig bare. Men det var også noget med, hvordan man bygger op. Jeg sørgede for, at min datter hun glædede sig ved at snakke om turen og sige, nu skulle vi op og se elge, og vi skulle op og padle. Så da vi fik tingene hjem, så viste jeg hende og sagde, her, der er din lille kanopadel. Den skal du padle med, når vi kommer op. Den må du tage ind på dit værelse og putte klistermærker på. Og så kan du have den stående derinde og glæde dig til, at vi skal afsted. Det samme gjorde jeg med kikkerten. Den her skulle vi op og se elge med. Og så kigger hun i den. Jamen, så tog hun den med ind på værelset. Og når så morens gode veninder, det ved jeg ikke, hvorfor de altid skal bakke op, siger, du, Karen, du kan da ikke undvære din mor i 45 dage, når du skal afsted. Og så sagde Karen, lige et øjeblik. Og så løb hun ind på værelset, så kom hun med en af tingene. Jo, det kan jeg godt, fordi jeg skal op og padle med den her, eller jeg skal op og se elge med den her. Så ved at bygge det op, så gjorde det, at hun glædede sig til det.
Moren bakkede fuldstændig op omkring det, for jeg tror også, hun havde et håb om, at vi fik noget ekstra år sammen, og hun stolede på mine færdigheder. Og da vi så var afsted på tur, jamen så var det sjovt at se som 3,5-årig der, som vi faktisk ikke snakke med sin mor i den satellittelefon, vi havde med. Så hun havde ingen snak om sin mor derude, og vi legede. Og den første gang, hun sagde, hun savnede sin mor, det var min egen skyld. For jeg tænkte, nu er vi ude på dag 40, så sagde jeg til hende om der, Karen, nu er der 5 dage til, at vi er færdige. Og så sagde hun næste dag sådan lidt, jeg savner hende også lidt, min mor. Og det var første gang, det kom. Og det var jo vildt at se, fordi et barn er bare der, hvor de er. Og selvom jeg ikke bor sammen med hende, så er det jo sådan, at så sagde moren også til mig, at hun kunne se det nærvær, vi har fået. Så vi skulle bare tage afsted igen. Og så når hun er blevet lidt ældre, jamen, så kan jeg godt se, at når vi er afsted, så vil hun godt lige snakke i satellittelefonen eller telefonen med sin mor en gang imellem. Men det er ikke sådan et kæmpe behov, og nu vil jeg hjem. Og hun, også da hun var 3,5, hun kunne blive stiktosset. Og det, der glædede mig så meget, når vi var uvenner, det var, at der var ikke én gang, hun råbte mor, eller jeg vil hjem til mor. Om alting går smurt på sådan en tur, jamen det er jo ikke, gør det ikke. Men overordnet set, jeg havde alt mad med til 45 dage, så det er noget, jeg synes, der er vigtigt. Jeg skal ikke på overlevelsestur med en datter. Altså, jeg skal sørge for, at der er alt slags mad. Og vi havde da også kriser. Jeg kan da huske, hendes hårbøjle, den knækkede. Så var hun sur på mig over, dem var knækket, så dem måtte jeg tape. Og på den måde, så er der sådan nogle ting. Men overordnet set gik det alle vores ture rigtig, rigtig godt. Og så kommer der ud i naturen et vandfald, jeg ikke lige har regnet med, fordi jeg rækker ikke sådan helt ned i bund. Jamen, så skal man ud og bære udenom, og det kan være hårdt, og det går okay. Og vi har også væltet den enkelte gang i kanonen, og Karen er faldet i vandet og slået sig og sådan noget der. Men der har ikke været nogen store ting. Det har egentlig gået overordnet set, som eventyr gør, rigtig, rigtig fint. Den mest mindeværdige eller det mest farlige møde med et dyr på alle mine ekspeditioner ude i verden, er også svært at sætte ord på, fordi jeg har faktisk ikke følt mig i fare. Det kan lyde lidt åndssvagt. Jeg har haft grizzlybjørn, hvor jeg vågnede med, den kommer løbende ned en skrænt direkte mod teltet. Men i det, jeg skruer op, så bliver den lige så overrasket over, at der er et telt. Så jeg kan bare høre perlesten og jord fræse ind på teltet, mens den løber væk, og jeg råber op og kommer ud. Og det er jo et nærmøde. Men igen, så ser man, hov, vi begge to var lige bange. Jeg har haft skinangreb, hvor bjørnene kommer løbende ind, men igen, jeg er på vej væk og sådan noget der. Så jeg kan ikke sige én ting. Men det er mødet med dyren. Det er de her møder med grizzlybjørnen. Eller på Grønland, hvor isbjørnen kommer gående ind mod hundeslæden, stille og roligt og går rundt om os. Eller man vågner i teltet, hvor isbjørnen er kommet ud til hunden og kommer ud og ser, at isbjørnen står og skubber til den yderste hund derude. Og inden man lige får hjertet væk, altså, der er der lige en helt op at køre. Men når man ser dyrene eje det her, jamen, så bliver det jo fantastisk. Og det kan også bare være den lille fugl, som når man er ude og vandre, så prøver at lokke en væk fra reden, og man ligesom kan se, at reden er dernede, og man så går med, og man kan se, at fuglen bliver mere og mere stolt af, fordi det lykkes. Altså, sådan noget glæder mig også. Så selvom jeg har mange kæmpe møder med dyr, så er det svært at kategorisere. Der er jo alle de her landdyr. Jeg har også mødt spækhugger, der er kommet lige forbi med en kajak. Men jo mere man oplever, jo mere tænker man også på, hvad man ikke har oplevet. Og den spækker kunne også godt have været der 4 gange. Så jeg vil sige, jo flere møder jeg får, jo mere ønsker jeg også at møde. Så det er meget svært at sætte ord på. Jeg er så heldig, at jeg gør tjeneste i slædepatruljen Sirius fra 1999 til 2001. Det var sådan, at i slut 98, der søger jeg ind, og så kommer jeg på forskolen i 1999, hvor vi har et halvt års optagelse skole til at... Det er ikke et udskillelsesløb som jægerkorps, men en skole, hvor man skal lære at klare sig til de her 2 år, 2 måneders tjeneste. Den ene del, det er alt håndværk, altså lære at lave generator, elarbejde, både og hvad end det er. Den anden halvdel er kuldetræning, skydning, førstehjælp, alt sådan noget, man skal bruge på slæderejser. Slædepatruljen Sirius, det er en enhed under søværnet, som opererer i Nordøstgrønland. Og hvis man har Grønland som kort, så over i den østlige del, der er en nationalpark. Og i den her kæmpe nationalpark, verdens største nationalpark, der er kystlinjen bare 3,5 gange Danmarks længde hele vejen rundt. I det område, der bor ikke nogen grønlændere. Der bor kun militærpersonale eller en vejrstation. Så i hele det område, der er 27 mennesker. Og når man har sådan et område, hvor der ikke bor lokalbefolkning eller noget, så for at gøre sådan et område til rigsfællesskabet, altså beholde det grønlandsk og dansk,
så kræver det faktisk, at man er til stede. Så slædepatruljen Sirius' opgave, det er at patruljere det her øde område og sætte fodspor. Og så har man en biopgave, man er nationalparkbetjent, så når man møder nogle ekspeditioner, dem er der ikke ret mange af, så skal man kontrollere deres ting. Og om sommeren, jamen, så kommer der jo krydstogtskib og sådan noget, man skal kontrollere. Men det er primært territoriehåndhævelse. Den måde, man kan komme til at gøre tjeneste i slædepatruljen Sirius i dag, det er at blive værnepligtig, og så kan man søge. Da jeg søgte dengang, der skulle man være sergeant eller løjtnant for at kunne søge på grund af materielansvar, men på grund af, at forsvaret ændrer sig, og folk er inde kortere tid, jamen så har man lavet det om til, man kan søge fra værnepligtig af. Men det kræver selvfølgelig så, at man har nogle forudsætninger for nogle andre ting. Man er håndværker, eller har lavet nogle ting, så man har noget livserfaring. Og så er der ligesom alle andre specialstyrker. Man kan indsende en ansøgning, så skal man igennem nogle test, psykologprofil, og så skal man udtages og være en del af det her hold, og så skal man selvfølgelig klare optagelsen. Det, der dragede mig det op, det var jo, at jeg hørte historier om slædepatruljen Sirius, fordi jeg var værnepligtig med en sergeant. Jeg var både værnepligtig med ham som menig og som sergeant, som havde en storebror, der havde været deroppe. Så man begyndte at høre historierne, og jeg begyndte at læse noget mere om det, fordi som yngre havde jeg hørt om noget, der hed Sirius, og de kørte hundeslæde. Men der ville jeg være soldat, og jeg tænkte, det er jo ikke rigtige soldater, de kører bare rundt deroppe. Det er jo ikke sådan nogen, der slås og sådan noget der. Men så begyndte jeg at læse om det, og gik op for mig, hvad det var. Altså, at man skulle kunne klare sig ude i den helt øde natur. Derude, hvor det er naturen, der bestemmer med snestormene, om man kan køre, og man overlever og alt muligt andet. Det der med at prøve at komme op og være den lille i naturen. Og så, når jeg begyndte at læse polarhistorie, altså det har jeg Knud Rasmussen, Peter Frøken kørt, Lauke Koch, Ivar Iversen, Ejner Mikkelsen, alle sammen forskellige. Også Danmarks ekspedition med Miljus Eriksen og en Hørne og Brøndlund, som døde. Altså, der er et hav af ekspeditionshistorie deroppe. Og det der er med Nordøstgrønland, det er, at ting forgår ikke. Så der ligger små ting rundt omkring. Og det der med, at der er sådan en ødemark i verden stadigvæk, det var det, der tiltalte mig. Og da jeg så kom op, det der gjorde det til min livs bedste beslutning, det var jo der, jeg fik styr på min passion om at være ude i naturen og møde dyrene. Jeg oplevede, at jeg var god til at være derude. Jeg er introvert. Jeg lader op ved at være alene, selvom man ikke er alene, hvis man er jo tosomhed. Men det er jo stadigvæk ikke en stor relation. Så jeg kom derop og fik virkelig styr på det. Så når jeg nu kigger tilbage, så var det der, jeg fik styr på mit liv. Og det var der, jeg begyndte at se, hvad var jeg gerne ville. Og det er også grundlaget til de færdigheder, jeg har i dag. Den forskole er fantastisk. Det var også grunden til, at jeg kom ind i jægerkorpset, jeg er sikker på, for jeg blev mere moden, jeg havde prøvet nogle ting. Så da jeg søgte der, havde jeg en kæmpe ballast med. Og det er det, jeg trækker på i dag, sammen med jægerkorpset, når jeg laver alle mine ekspeditioner i dag. Så uden der, jamen, der var jeg nok kommet et andet sted i livet. Så hvis jeg groft sagt skulle vælge mellem jægerkorpset og slædepatruljen Sirius, selvom det er svært, jamen, så vil jeg vælge slædepatruljen Sirius, fordi det er en større oplevelse. Men jægerkorpset lærer man meget mere om sig selv. Det er meget, meget, meget hårdere, og det er meget mere ekstremt, så der har jeg fået mange gode ting med. Men Sirius, det ændrer mit liv. Hvad er forskellen på dem, som kommer ind i jægerkorpset, og dem, som ikke gør? Det kan man groft sagt sige. Jamen, der er jo en masse fysik, og der er en masse evner. Men fordi du har evnerne, er det ikke sikkert, at du bliver jægersoldat. Det er det mentale, og det kan lyde som en kliché, at selvfølgelig kan man ikke komme ind på det mentale, hvis man ikke har fysikken med sig. Så det handler jo om, at hvis man vil noget som jægerkorpset, så er det igen den lange træning. Det er det der med, at hvis man kommer i tanke om det et år før, så kan man godt træne sig fysisk op. Men højst sandsynligt er senehæftning og den her langtidsslitage, kan man ikke holde til. Men til gengæld er man kommet i tanken om det som 15-årig eller 16-årig, og har lavet alt muligt lort igennem sit liv, og løbet med rygsæk, gjort alle de dumme ting, fået forstuet ben og fået det kommet op igen, jamen så er man blevet stærkere og stærkere og stærkere. Så jo længere fundament man har før, jo fysisk fundament, jo bedre er det. Og hvis man skal ind i jægerkorpset, så skal man være stærk. Man skal være overmiddel. Man skal være god. Det er der ingen tvivl om. Men når du så starter som god, så er det ikke det, der kan få dig igennem, fordi det er hårdere, end kroppen kan holde til. Det lyder lidt forkert, så brækker man jo sammen. Men det er hårdere, end man kan holde til. Og det er så mentalt, at man bliver udsat for uretfærdigheder, fordi det hele handler om mentalitet. Fordi du kan ikke få folk ind, som ikke vil give alt 100%. De falder fra. Fordi når du så står inde på den anden side som jægersoldat, så bliver livet jo ikke lettere. Rygsækken bliver kun tungere. Når du kommer på missioner, bliver det kun værre. Hvis man allerede har et gen om at give op der, så skal man få folk til at give op. Fordi på den anden side kan man jo godt give op, så dør man. Man tager nok en patrulje med. Så derfor, når fysikken er på plads,
jamen så er det det mentale, der skal få en igennem. Man skal kunne agere i de her uretfærdigheder, hvor man får straf for noget, man ikke har gjort. Man skal kunne agere, når kroppen begynder at melde fra, at man så stadigvæk skal fortsætte. Man skal forstå igennem det her hele mentale spil, at jeg ikke kan klare det alene. Og det er en af de største erkendelser, man skal komme til mentalt. Det er, at hvis jeg skal igennem det her, så bliver jeg nødt til at samarbejde med nogle af de andre. Og for at jeg kan samarbejde med de andre, så bliver jeg nødt til at vise mine svagheder. Jeg bliver nødt til at vise alle de lag, jeg er. Altså man kan ikke gå med en maske og skjule sig for, hvem man er. Altså når man bliver træt, så skal man vise sit sande jeg. Og så bliver man nødt til at finde nogen, der gider at hjælpe ens sande jeg. Og dem, der forstår det, at sige, hvis jeg hjælper en dag, så får jeg hjælp en anden dag. Det er dem, der kommer ind. Så det er det mentale. Og det synes jeg også, vi ser i de tv-udsendelser, jeg har været med i korpset, at nogle af de stærke, de melder fra nogle gange, fordi jamen, de finder en undskyldning. Og der er ikke noget forkert i det. Der er jo ikke nogen skam i at prøve at finde ud af noget andet. Men lige pludselig, så vil man ikke lave en skade for livet. Jamen, så kan man melde fra, fordi nu skal jeg jo passe på min krop. Eller man finder en undskyldning, at det var ikke så vigtigt, som jeg egentlig havde regnet med, for at komme ud af det. Og det er jo mentalt. Fordi ja, det går ondt, men du får ikke en skade for livet. Ja, du har ændret din mening, men har du ændret din holdning til at gennemføre det her? Det er 8 dage. Altså, er det vigtigt for dig at stoppe nu, eller egentlig se, om du kunne klare 8 dage? Men mentalt har man givet op, så finder man en undskyldning. Og det er derfor, det mentale lyder så vildt. Men igen, du kommer jo ikke mentalt ind, hvis du ikke har en fysik ud over det normale, og du har trænet alle færdigheder og sådan noget. Igennem mit virke, både med gård, militær og ekspeditioner, så er jeg jo blevet testet på min vilje rigtig, rigtig mange gange. Og der, hvor jeg er blevet testet allermest på min vilje, jamen det er der ingen tvivl om, det er optagelsen til jægerkorpset. Fordi det er hårdere, end man overhovedet kan forestille sig, og det lyder så klichéagtigt. Men jeg husker, vi startede, og der var kollektiv afstraffelse. Vi startede 72 mand, folk faldt fra efter 3 uger, var vi 35 mand. Og vi havde en samtale, også få, der var tilbage, 16 stykker, der var tilbage efter 8 uger. Der kan jeg huske, vi sad og grinede og sagde, nu kan de ikke gøre det hårdere. Fordi hvis de gør det hårdere, så falder vi fra hinanden. Så nu må læringen begynde jo. Og det skete ikke. Og jeg havde en dag specielt. Den sidste uge har man en speciel uge, som er rimelig hemmeligholdt. Men der gik vi en lang march på et tidspunkt. Og jeg havde intet den dag. Altså jeg havde en off-dag. Og jeg kan bare huske, at de 6-8 timer, vi gik omkring 40 km, eller hvad det var. Det eneste, jeg så, det var makkerens rygsæk foran. Jeg kunne ikke tænke på noget. Jeg havde tunnelsyn. Altså hvert sekund, kunne jeg huske. Det var den længste dag i mit liv. Og den kunne jeg jo kun komme igennem, fordi jeg havde et kammeratskab omkring mig. Fordi de andre også haft sådan en dag, og så hjælper man hinanden. Så det er nok der, hvor jeg nogensinde har måttet grave dybest. Grunden til, at jeg sagde ja til at være med i korpset på TV2, som er den her tv-udsendelse, hvor at der er en masse unge mænd, også gamle mænd, der kommer ind og gerne vil prøve, hvad det er at søge specialstyrkerne kun over 8 dage, det var selvfølgelig af flere årsager. Først, og det er der ingen tvivl om, så tænker jeg, er det godt for mig? Og det kan man jo lige så godt være ærlig om. Ja, det vil egentlig være godt for mig. Og så noget af det vigtigste, er det godt for jægerkorpset? Fordi hvordan får man unge mennesker til at søge op? Jeg vil gerne have mine tidligere kollegaer også få gode nye kollegaer, fordi jeg er stolt af, at jeg har været jægersoldat. Jeg er stolt af, at jeg har været en af verdens bedste soldater. Og jeg kan huske, hvordan jeg fik lyst til at søge. Det var ved, at en skolelærer læste sådan op af Carsten Mørk om Rangerskolen sammen med BS. Det var, at jeg så eliten i fjernsynet. Og det, jeg så også har set med fantastiske udsendelser om frømandskorps, det er, hver gang man ser om specialstyrker, så ser man specialstyrker løbe rundt med tunge rygsæk, gummibåde, pæle, og folk sidder bare derhjemme og tænker, at de er fuldstændig sindssyge. Når man kommer længere hen i programmet, så begynder folk at blive sløret, fordi de skal være tjenestegørende. Det vil sige, at de bliver upersonlige. Og det, jeg synes, der var stærkt i korpset, det er, at ingen af deltagerne skal være jægersoldat eller frø. Det vil sige, at vi skal ikke sløre dem. Vi kan pludselig sige, prøv at høre her, kære seer, nu bliver de sendt ud i grusgraven, og nu løber de op af de her skrænter. Og det virker fuldstændig hjernedødt, men det gør vi, fordi vi skal simulere viljen til at blive ved. Vi skal simulere kaos. De ved ikke, hvor længe de skal blive ved. Har de viljen til at blive ved, uanset hvor sort det ser ud, uanset hvor hårdt det er, uanset hvor ensformigt det er. Det gør vi, fordi det svarer til en krigssituation. Og når man lige pludselig kan fortælle det, jamen så giver det måske mening.
Og så er det allervigtigste, det er jo, at vi fortæller nogle historier. Vi bryder ikke nogen sikkerhedsting. Vi fortæller nogle historier fra vores virke i krig og øvelser. Og det gør jo forhåbentlig, at man kan sidde ude, og en masse unge mennesker får lyst til at søge. Og det der så er bonusen, har jeg fundet af, det er, at man også sidder hjemme i stuen som familie og snakker om, hvis I skal være gode til noget, så skal man anstrenge sig. Så skal man træne, og man vil spille violin, vil være advokat eller være dyrepasser. Det kræver, at man anstrenger sig. Og det er jo bonusting i korpset, så det var derfor, jeg sagde ja. Fordi jeg håber virkelig, at der er nogle unge mennesker, der får lyst til at være jægersoldat. Fordi vi skal have nogle gode soldater, og det er ikke noget med, at jeg er krigsleder eller noget. Det er jo et politisk instrument, skal man huske. Det er politikerne, der sender nogen ud. Men hvis vi ikke har nogen politiske instrumenter, jamen, så er vi jo ikke noget værd ude i verden. Hvordan skal vi så kunne befri danskere, der bliver taget til fange og alt muligt andet? Så derfor synes jeg, at det er så vigtigt. Som jægersoldat, der har jeg været udsendt. Jeg har både været i Irak, der har jeg været 3 gange, og jeg har været i Afghanistan. Og hvis jeg skal beskrive den tid, jamen det var en fantastisk tid. Der er jo sådan, at mange har en holdning til soldater, de er krigsledere eller andet. Det er jo ikke det, man er. Men når man træner noget, og man bliver god, og man kommer ind i jægerkorps, hvor man er nogle af verdens bedste soldater, man kan se det, når man er på kursus, man klarer sig i top. Man kan se det, når man har været på øvelser. Jamen stille og roligt får man jo også en lyst til at bruge det håndværk, man har. Hvor det håndværk skal bruges, det er jo ikke soldaten, der bestemmer det. Det er jo vores folketing, det er vores folkevalgte. Og så er man en del af et demokrati. Så hvis jeg bliver sendt ud, så bliver man på en eller anden underlig måde glad. Fordi jeg skal ud og bruge det håndværk, jeg ved, jeg er god til. Og tænk, hvis det kunne ændre livet for nogle andre mennesker. Men det er jo ikke op til mig, om det skal ændre livet for andre mennesker. Det er jo op til vores politikere, der sender ud, generaler og alt muligt andet, som bliver styret af politik og hvordan landene skal ende bagefter. Er det så, jeg ender helt af HT? Det er jo ikke noget med de enkelte soldater at gøre. Men så kom derud og prøvede at stå derude med en patrulje af nogle af verdens bedste soldater. Det kammeratskab, det at være derude og blive del af det her lille lukkede team, det er de bedste minder, jeg har fra jægerkorpset. Det er da, når vi har kørt rundt i Irak som patrulje og været der eller været i Afghanistan. Om jeg nogensinde har følt mig troet på livet derude, ikke i situationen, fordi der er man så fokuseret på alt, hvad der sker. Men alle steder, jeg har været, er der jo været døde mennesker omkring mig. Og jeg har også prøvet at blive beskudt, hvor jeg kan høre kuglerne vine forbi. Og det vil sige, at de er tæt på. Men jeg har ikke haft den der, nu dør jeg. Og det er der, jeg tror, det bliver rigtig farligt for sindet med PTSD. Og det er den der magtesløshed, eller at man siger, nu dør jeg. Og det har jeg ikke haft. Altså, der har stået murbrokker og støv ind under mig, og så har vi bare sådan kigget på hinanden og sagt, det var tæt på. Og det er jo lige, hvordan sindet når at fange det. Så jeg har prøvet en masse ubehagelige ting, men det har ikke sat sig i mig heldigvis. Jeg har ikke haft mareridt, når jeg kom hjem. Jeg har haft lidt, når man lukker en dør. Fordi det er nogle tætte døre, der siger dunk. Det lyder ligesom en afgang for en motor, lige når man kommer hjem. Men det er bare en uge eller sådan noget der. Så jeg har sluppet. Men jeg har også været heldig, at jeg ikke har oplevet døden inde i mit sind. Og at jeg ikke har haft en af mine bedste kammeraters hjernemasse skruet ud over mig. Jeg har set døde mennesker, men de har været på afstand. Så det er det, jeg tror, jeg er kommet fint igennem det. Og det er en del af det. Det er jo ikke noget, man ønsker. Men det er heller ikke noget, jeg er ked af, jeg har oplevet, når man er kommet ud på den anden side. Og det kan lyde så kontrastfyldt. Men jeg fortryder ikke det, jeg har lavet. Det har gjort mig til den, jeg er. Men skulle jeg gå tilbage igen, så har jeg da ikke lyst til at gå ud i krig. Altså, det er jo ikke det, jeg ønsker. Men jeg har heller ikke noget at fortryde. Jamen, i krig, jamen, så får man tit det der spørgsmål, har du været i krig, har du dræbt nogen, og har du skudt på nogen? Og ja, jeg har dræbt nogen, og jeg har skudt på nogen. Og det er jo en del af det. Jeg har igen været heldig. Jeg har ikke skulle stå øje til øje med en lige rundt om et sving og skyde ham. Jeg har været finskyttet og skudt ind på afstand, og jeg har skudt efter ting, hvor du ser silhuetter og ting, der går ned og sådan noget der. Men det er jo ikke noget, jeg tænker over, og det er heller ikke noget, jeg har sådan behov for at snakke det store om, fordi det er en del af jobbet. Og jeg må indrømme, at når man bliver beskudt og man bliver angrebet, så er der en tilfredsstillelse ved at skyde efter dem, der vil dræbe en. Jeg ville have det sværere med det, hvis jeg havde skudt og kommet hen og set, at man har skudt en civil eller noget andet. Men dem, jeg har været i kamp med, det er i hvert fald nogen, der har været i gang med at skyde på os. Så i den situation igen, det er noget, man er trænet til. Det er dem eller os. Og så kan man jo så sige det store lag igen. Er det en diskussion, om man skal være det eller ej? Det er ikke soldatens job. Så ja, jeg har været igennem det.
Men selvfølgelig, når man er i krig, er der også skønne oplevelser, og både naturmæssigt og mennesker og alt muligt andet. Og det er ligesom, når jeg er på eventyr, de kommer uventet. Altså, der er alle mulige eksempler. Der kan være en sandstorm, der står ind over Bagdad by, hvor alt bliver gult, og solen står og skinner igennem. Der kan være møder, hvor man kører ud og skal snakke med kurderne, og lige pludselig står om bag en bygning, og de kommer med te til en, eller hvad de nu kalder det. Det er jo snapseglas med sukker, og så er der en lille smule te i. Og så står man der og snakker med nogle kurder om livet og drømmene. Eller ser livet udfolde sig ned, at folk går og hænger vasketøj op, selvom der egentlig er kamp i området, fordi livet går videre. Der kan man jo have masser af smukke oplevelser i det. Så livet er jo kontrastfyldt. Og det mange glemmer i krigszoner, det er, at folk lever der. Altså, midt i Bagdads mylder, hvor der stod brændende biler, og folk hang i lygtepinde, jamen, så var der også bryllup. Eller så var der en blomsterhandler, der var åben nogle gange. Så kunne man, blomsterhandleren åben? Ja, selvfølgelig er blomsterhandleren åben. Livet går videre. Altså, så der er sådan en masse eftertænksomme momenter, flotte momenter og livsberigende momenter. Hvis jeg blev stillet over på valget, om jeg kunne gøre noget om i mit liv, og jeg stod som 18-årig, jamen, så er der selvfølgelig små ting, man vil lave om, hvor man ikke har været den bedste udgave af sig selv over for folk eller et eller andet. Men i det store billede, så er der faktisk ikke nogen ting, jeg vil ændre. Jo mere jeg oplever, jo mere skriver jeg op med, hvad jeg gerne vil. Så jeg har en masse drømme, men det handler jo mere om prioritering, så min drømme ændrer sig også. Men den overordnede drøm i mit liv, det er, at jeg bliver ved med at lave noget, jeg er passioneret om. Og det håber jeg er friluftsliv, natur og dyreliv. Det var en lang tur. Det var en rigtig lang tur. Ikke flere af dem.